Nu er det jul igen, det siger de på gaden. Flæskesteg, juleand og hvid og chokolade. Julerøv og ruller med snækker ned til duller. Juleklokke kimer for fede juletimer. For jeg har spist en and. Anden den var død, det var far der skød. Anden smagte godt, ikke små og snot. Indeni var fisker, fanget af en fisker. Ud og fange tænder, hendes bedste venner. Og uden bedste stand får man ingen and. Julen var længe, Jeg havner altid i andre senge. det er ret bizarrt, men også meget rart. Hvor er I henne? Hallo? Nå. Nisse piger danser.